strækning. Han stiller op i en klasse. En skihopper. Han skal også vurderes forskelligt, fordi han er finne, eller han er... Ej, det holder ikke. Okay. Nej, så er der ikke. Okay, det var ikke sådan helt, jeg havde. Ja, selvfølgelig. Du lægger, bestemmer selv, hvor mange point du skal maks på score, jo. Han der også, det ligger jo helt. Er det godt? Ja, du bliver nødt til at vente, hvis du løber her i kampen. Nej, jeg er ikke. Op igen, Anna. Ja. Og nu ved jeg. Ja.